Ja. Okay. Det er tirsdag. I dag er det mandag den 26. august, og jeg vil fortælle jer om talsystemerne, de klassiske mængder. De allerførste tal, vi har, og de allerførste tal, som børnene de har, og som faktisk nogle dyr har indbygget helt naturligt, det hedder de naturlige tal. De naturlige tal, de er lige her. De er lige i fingerspidserne på os. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er de her tal. Og så fortsætter du. De naturlige tal, de er helt naturlige. Det er derfor, de hedder de naturlige tal. Og de naturlige tal, dem har jeg tænkt mig at tegne her som en mængde. Jeg laver sådan et lille n her, og det ser lidt mærkeligt ud. Men hvis I bare husker jer selv på, at det her, det er naturlige tal. Helt almindelige naturlige tal. Hele vejen op. Så sker der det. De naturlige tal, jeg kunne også finde på at sige 3 plus 2, det er 5. Det er et naturligt tal igen, skønt. Men hvis jeg nu begynder at sige 5 minus 8, så har jeg et problem. Så mangler jeg ligesom nogle tal. De tal, jeg mangler, det hedder de negative tal. Og så har jeg altså lyst til at lave mig et nyt talsystem, der hedder de hele tal. De hele tal, det er alle de tal, jeg havde før, og så er det alle de negative marker. Så det er alle de naturlige tal, har nu fået en marker, der hedder et negativt tal. Nej, det er stadigvæk, jeg tror ikke, at det er sådan særligt nyt, det jeg fortæller jer, men det er alligevel ret ligesom at få det udbygget på en eller anden måde, lige få sagt, okay, hvad er det vi mener, når vi siger de naturlige tal, de hele tal, og så de negative tal. Så det her, det er forstået sådan, at de hele tal, det er alle dem, jeg havde før, og så er det alle de nye markere. Og langt de fleste gange, der plejer vi også lige at putte 0 på. Er 0 et naturligt tal eller ej, det kan vi gå og skændes lidt om også. Lige meget. Nu er det i hvert fald kommet på. Så har jeg lyst til, at jeg arbejder videre med de hele tal. Nu har jeg både positive og negative tal. Jeg kan knokle løs med mine tal, det går rigtig godt. Jeg kan gange, og jeg kan lægge sammen, og jeg kan trække fra, og det kører bare det hele. Men lige pludselig en dag, så støder jeg på noget, der hedder 1 delt med 3. 1 delt i 3 stykker. Jeg har ikke noget tal her i mit system, som kan beskrive det der. 1 delt med 3, så derfor så indfører jeg der bare et nyt talsystem. Det nye talsystem skal bestå af alle de tal, jeg havde i forvejen, plus nogle nye tal. Og de nye tal, det skal være mine rationelle tal, det skal være mine brøker. Prøv at se, det skal være sådan nogle størrelser her. Mine brøker, hvor A og B, det er de hele tal. A og B kan både være positive og negative. Men det er klart her, at hvis jeg har 1 over minus 3, så har jeg minus en tredjedel. Det er helt i orden. Jeg har bare fået lavet nogle nye tal. Så mine rationelle tal, det er dem her. Kurvene, de hedder mine rationelle tal. Og det er altså alle de tal, jeg havde i forvejen, plus alle de her brøker, som jeg ikke rigtig kunne få beskrevet om i det hele taget. Er det næste så langt? Er der nogen, der har hoppet på Facebook? Det kan jeg noget. Måske. Vil I sige det igen? Jeg sagde, at her har jeg de rationelle tal. Det er alle dem, jeg havde i forvejen. Og så har jeg tilføjet nogle nye tal herud, og det er alle de der brøker. Så det herude, her der ligger alle de der lidt specielle brøker. Man kan jo godt sige, at 3, det er også en slags brøk. Fordi 3, det er jo faktisk det samme som, det er det samme som 9 tredjedele for eksempel, ikke også? Så den havde jeg jo med i forvejen. Den har jeg ikke med herude. Så mine rationelle tal, det er de hele tal, naturlige tal, de negative tal, det er hele skidtet. Og så er det så alle de her mærkelige brøker. Ja. Så sker der desværre det, at jeg også støder på nogle andre udfordringer. Der sker det, at jeg begynder at lave noget lidt mere avanceret matematik med mine tal. Jeg laver mig for eksempel sådan et kvadrat her. Og så kan I jo lynhurtigt se ved hjælp af Pythagoras, at den her dims her. Nej, den her dims her, heldigvis ligger det på YouTube lige om lidt. Den her diagonal, den er kvadratrod 2. Nej. Men kvadratbrød 2, det kan altså ikke skrives som en brøk.
Jeg ved godt, det er det måske nogle af jer, der tror, men det kan det ikke. Kvadratrod 2, det er det, man kalder et irrationelt tal. Så det vil sige, at jeg er nødt til at indføre nogle nye tal. Og det talsystem, jeg laver her, det er det allerfedeste talsystem i hele verden. Det er de reelle tal. De reelle tal, det er alle dem, jeg havde i forvejen. Alle brøkerne, hele tal, naturlige tal, det er dem alle sammen. Og så har jeg tilføjet nogle nye elementer her. Nogle mystiske tal, som man ikke kan skrive med brøker. Man kan heller ikke skrive pi, som man brøker. Der er så mange mærkelige tal her i verden, som man ikke kan skrive med brøker. Man kan godt lave sådan en, det er sådan cirka 3,14, eller det er sådan cirka 22/7. Det kan jeg godt sige, men det er det jo ikke. Det er i virkeligheden et tal. Du kan godt skrive helt vildt mange decimaler, men du bliver aldrig nogensinde færdig med de der decimaler. Så jeg har altså de reelle tal her, de allerbedste tal i hele verden, som er alle brøkerne, de hele tal, negative tal, naturlige tal, det er alle de tal, jeg overhovedet kan forestille. Det er til gengæld også mega stort. Det her talsystem, det er mega stort i forhold til de andre her. Det er enormt meget større. Der er ekstremt mange flere reelle tal, end der er naturlige tal. Det er sådan noget, der hedder spørgsmål om uendeligheden, som vi også skal arbejde. For at det ikke skal være løgn, så støder jeg nogle gange, når jeg arbejder med reelle tal, så er jeg jo nået så langt i min udvikling, at jeg også er begyndt at arbejde med ligninger. Og så støder jeg på sådan en sjovere der. Så siger jeg, til og med i gymnasiet, siger jeg, at der er ingen løsninger, men nu begynder jeg faktisk at blive af, at der er løsninger til den ligning. Det handler nemlig bare om, at jeg skal have udvidet mit talsystem, sådan så jeg får lavet det, der hedder de komplekse tal. De komplekse tal, de minder på en eller anden måde lidt om de reelle tal. Det er faktisk bare ligesom 2 kopier af de reelle tal, der er blevet sat sammen. Så hvis jeg kender til de reelle tal og kan ligesom magte dem inde i mit hoved, så kan jeg også godt lære at magte de komplekse tal. Det der er det magiske ved de komplekse tal, det er, at vi får indført sådan en ny enhed. I, hvor i anden har den helt vildt fede egenskab, at den giver minus 1. Hvis jeg først får lavet den her, så kan jeg også godt løse sådan noget her. Så udover lige præcis det her lille bitte enhed, så er der som sagt, så taler man om, man skal snakke lidt om de komplekse tal, så siger man, at man skriver dem sådan her, a plus b gange i, så skriver man et komplekst tal, hvor a og b, det er helt almindelige reelle tal. Og i, det er den der mærkelige enhed. Hvad er det for en procedure, du har skrevet for? Så. Jeg kan også skrive tal. Sådan skriver man et komplekst tal. Man skriver et komplekst tal ved at sige a plus b gange i. Og a og b, det er reelle tal, og i, det er den der enhed der. Sådan en ny lille sjovere, der er kommet. Men det tager vi også senere. Hvad skriver du tal er lige med? Tal. Jeg skriver et komplekst tal. Hvis jeg skal skrive et komplekst tal, hvis jeg skal skrive et reelt tal, så kunne jeg jo finde på at skrive pi gange kvadratrod 2 gange 4. Det her, det er jo et reelt tal. Nej, det er bare et tal. Det er bare skrevet som et gangstykke, men altså det er jo et tal. Hvis jeg vil skrive et komplekst tal, så har jeg altså lyst til måske at skrive 2 plus 3 gange i. Det her, det er et komplekst tal. Det er også et komplekst tal. Det her, sådan et anderledes komplekst tal. Det er et komplekst tal. Så alle dem, hvor der er i, er et komplekst tal? Ja. Når du kan se den der i der, og møder den rundt omkring, så tænker man, hold op, nu er vi over i de komplekse tal. De er ikke spor mystiske. Det er bare en rigtig stor talmængde, fordi det er på en eller anden måde 2 kopier af de komplekse, eller af de reelle tal. Der ligger en hel masse reelle tal her, der ligger også en hel masse reelle tal her. Så på en eller anden måde, så er det sådan, det resten. For at det ikke skal være løgn, så fortsætter spøjen. Og så fortsætter den, og så fortsætter den, og så fortsætter den. Man kan blive ved med at lave nye talsystemer til det, man har brug for i matematikken, eller i de videnskaber, som matematikken beskriver. Matematikken bliver brugt til at beskrive biokemiske sammenhænge, fysiske sammenhænge, økonomiske modeller, arkitektur, klimamodeller,
alt muligt mærkeligt bliver matematikken brugt til at beskrive. Og der er nogle gange, at de her modeller, eller eksperimenter, som man skal bruge matematikken til, og nogle gange de bliver så kompliceret, at de her talsystemer ikke slår til. Så må man lave nogle nye talsystemer, og det gør man gladeligt. Ikke noget problem. Der er nogle forskellige ting, vi skal overholde for ligesom at være, hvad er et talsystem, og når er et godt talsystem. Men når man først overholder de 8 regler, så kan det bare blive ved. Det her, det var en lille hurtig intro til talsystemerne. Og det I skal nu, det er, at nu skal I kigge på hinanden 2 og 2. Så skal I lige snakke med hinanden om chat about, hvad har I hørt nu på de 10 minutter? Hvad var det, Mia fortalte? Og filmen, den er lige ved at være slut. Tak.